Danske Jens Larsen fra firmaet MBX er i Tokyo for at fremlægge et tilbud for sin japanske forretningsforbindelse. I sidste øjeblik er det blevet besluttet, at det er JL, der skal afsted i stedet for Peter Jensen, som ellers bare at forhandle med japanere. MBX danske chef mener, det er bedst at sende den teknisk bedst rustede afsted på grund af tilbudets art. 3 japanere tager imod JL på kontoret. Der udveksles visitkort. JL er ikke vant til den slags og fumler med kortene og beslutter sig så for at lægge alle 5 visitkort i sin baglomme. Japanerne lægger erbødigt JL's kort foran sig på bordet. Goddag, jeg er Jens Larsen fra MBX. Goddag, Mr. Jens. Jeg er teknisk assistent, den der ved mest om XY47-produktet. Og derfor kommer jeg i stedet for Peter. Jeg taler ikke så godt japansk som Peter. Mit japanske begrænser sig vist til I can rate. What can you do? JL er den eneste, der lærer, og han giver sin sidemand en albu i siden. Nå, men spøj til side. MBX produkt her er jo helt enestående på markedet. Vi har arbejdet på udvikling længe, og med systemet her vil I simpelthen kunne effektivisere med mindst 10%, da vi har handlet med jer før, og er villige til at give jer 5% i rabat, hvis I bestiller den inden den 15. Under JL's tale sidder en af de 3 japanere med lukkede øjne, mens de 2 andre kigger ned i bordet. En af dem siger noget, sådan går der 30 sekunder. JL kigger bordet rundt og siger så: Ønsker de herrer, at jeg skal gentage tilbud? Japanerne siger stadig ikke noget til JL, men nu foregår der en dæmpet samtale på japansk. Det er et umærket tilbud, Mr. Jens. Det er ikke. Jeg synes faktisk også, at det er et meget godt tilbud. Hvis jeg selv skal sige det. Vil jeg så sige, at de accepterer prisen? Det er et umærket tilbud, og vi vil også være interesseret i at lave forretninger med BMX. Super. Ja, altså til hensyn til leveringen, hvornår passer det så dig? Dem? Jo, vi er skam tilfredse med de ydelser, vi har fået tidligere. Ja, det kan jeg forstå, Peter. Men med hensyn til leveringen finder vi ud af det. Skulle vi ikke bare... Ja, prisforslaget ligger ikke langt fra det, vi havde forestillet os. Javel, ja. Men det er jo godt. Ja, vi tænker over det. Ja? Ja, vi overvejer forslaget. Godt så. Så vil jeg sige tak for nu. Jeg har et fly, jeg skal nok nå om 3 timer. Japanerne bukker og smiler til afsked.